hej, så god morgen og velkommen til endnu en ny video her på vores ekstra kanal. I dag, der skal vi noget, som vi førhen efterhånden har lavet nogle videoer med. I dag skal vi faktisk på restaurantbesøg, for det var sådan, at i morges, der poppede den her idé op i mit hoved. Hvorfor ikke nu, hvor vi har chancen? Prøv lidt forskellige restauranter hernede. Lige komme med vores bedømmelser af, hvad kan de? Er det godt? Hvordan er priserne? Og så har I derude noget at kigge på, hvis I en dag altså skal til Sofia her i Bulgarien. Så det bliver simpelthen sådan nogle korte, små, inspirerende madvideoer. Og momme, han er jo genial til at bedømme mad. Altså, ja, vi har det må man sige, og i dag der skal vi simpelthen prøve en indisk restaurant. Det skulle efter sigende være den bedste indiske restaurant her i Sofia i Bulgarien. Så vi starter hårdt ud, og jeg ved jo, at mormor han elsker indisk. Sådan noget tikka masala, nej det hedder ikke masala. Butter chicken. Jamen alt muligt haløjse her, og de har altså lige åbnet herinde, så jeg tænker bare, at vi skal derind. Og der er også lige en spritmorm, der skal vi simpelthen lige også starte med. Det bliver man nødt til. Det er lige før, man lige skal spritte smagsløg i næsen. Ja, det tror jeg så ikke. Så man er helt klar til at gå ind og smage på maden. Det bliver bedømt hårdt fra min side af i dag. Som sagt, jeg er indisk ekspert. Jeg har aldrig været i Indien, men jeg har spist meget indisk mad. Jeg glæder mig bare til at se de priser der. Hun står bare og mutter derinde lige i døren. Hun står bare og venter på at åbne døren. One minute, at den vil komme. Og hvilket andet navn vender en Taj Mahal, tror jeg det hedder. Jeg tror også lige hurtigt, vi skriver det ned i beskrivelsen, så I altid godt kan finde det og slå det op. Men nu skal vi så bare skynde os derind, for jeg også er sulten. Jeg har ikke fået andet end æg til morgenmad. Hov, vi skal have mundvind på, mamma, det er rigtigt. Nej, lad os se, hvordan servicen er. Vi åbner selv døren. Mamma, skynd dig ind. Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Hello, how are you? Ej, åh, der er en spiser, ja, ja. Can we have a table for two? Ja, yeah, thank you. Prøv at se, hvor fint det er. Altså, rigtig, rigtig indisk her. Så kan vi føre ovenpå. Og der er så en bus, som jeg så har fået doneret nogle penge. Ej, mor, hvad er det for noget, vi har fundet simpelthen? Oh, you're so nice. Thank you. Thank you very much. Nice. Ej, da. Jamen, mamma, hyggeligt, det er det der i hvert fald. Det må man sige. Rigtig indisk stil. Og jeg er rigtig sulten. Vi ender først og fremmest her, så er der altså et kæmpe stort udvalg, men priserne til gengæld, de er eddermane ved skruet op. Det er så susende godt nok styrt, mamma. Mig og Pallum, vi plejer at kunne spise for to. For samme pris som en ret koster her. Skal vi gå igen? Ja, det er lige før. Det er sindssygt, det her. Det var godt nok helt vildt, hvordan det kan det være så dyrt. Altså, en ret herinde, den koster 80 kroner cirka per person. Og det er altså meget i forhold til det i Bulgarien. Normalt så koster den 40 kroner noget, så det er altså lige dobbelt op, venner. Og som man gik og troede, at det ikke kunne blive værre, venner, så har vi simpelthen også lige fundet ud af, at man skal selvfølgelig købe ris ved siden af. Og bare sådan en enkelt ris, der den koster små 30 kroner. Så det vil altså sige 60 kroner bare for to portioner ris også. Og det er altså stadigvæk uden brød, som det også koster 15 kroner stykket. Så altså, det kommer nok til at koste omkring 250 kroner eller sådan noget det her. Mindst. Det er helt sindssygt det her. Jeg er så tæt på at gå ud. Det er også den bedste restaurant, så nu må vi se, om det er så godt. Vi skal prøve det. Det er selvfølgelig rigtigt. Vi spiser på den allerbedste indiske restaurant i hele Bulgarien. Det kan du faktisk slet ikke sige noget om endnu, for du har ikke smagt maden. Det er også rigtigt, men det er jo bare mere underligt, fordi det er jo begrænset, hvor mange indiske restauranter der er i Bulgarien, hvis man tænker. Nej, prøv lige at se indgangen derude til højre. Altså ærligt talt, venner, hvordan kan det her koste så meget? Der står en militærmand dernede. Hold da kæft, ja. Og prøv at se, han har fundet det rigtige sted. Han får en stor durum derovre, og den koster altså kun 15-16 kroner for en stor, hvorimod en lille den koster 8 kroner. Det kunne være, vi også skulle lave taste test på sådan en, mamme. Spiser durum en hel dag i Bulgarien. Ærligt, wow, mamme. Og nu kom maden simpelthen allerede her efter 10 minutter. Så jamen, det vidner også bare om, at de har en stor gryde med butter chicken derude. Det gør de, at de lige prøver sådan en lækker klasse smør i. Jamen, det er rigtigt altså. Det er de bare glade for hernede. Dejligt godt med brød. Må man have lov lige at lave døver til? Man venter selvfølgelig til risen kommer. Det er rigtigt. Prøv lige at se, hvor meget mad vi også får. Store portioner, må man sige. Det er jo helt vildt det her, altså to store ris. To fine butter chicken der skulle meget gerne være 400 gram der, og så et stort fedt naanbrød. Det er sjovt hernede i Bulgarien. På hver eneste restaurant, de skriver gram på, hvor mange gram mad man får, så man ved, hvor store portionerne er. Og det er faktisk super, super luksus. Ja, så kan man ikke blive snydt, ligesom det gør jeg sgu nogle gange i Danmark, når jeg ser et godt tilbud, så er der måske lige en lang tanke bag. Åh, mamma, spiser du det uden? Mamma, tager lige smøren op af butter chicken. Man behøver heller ikke mere smør end højst nødvendigt. Jamen, det er også rigtigt. Mamma, du skal simpelthen se smage på det nu, fordi det her det bliver altså rigtig, rigtig, rigtig spændende. Og så kan du lige komme med din vurdering af, hvad er det for noget? Prøv lige at tage det helt ind i munden, bare en stor fed bid lige nu her. Man skal lige anrette det ordentligt her. Ja. Og man starter lige med at tage sådan en bitte luns brød her. Ærligt B. Hvor er det lækkert. Ej, nej. Ej, smås, B. Smås. Man kan se, det er dejligt varmt. Ja, det kan jeg godt. Ej, hvor ser det bare godt ud. Det her, det er jo ægte indisk god mad. Hvad så? Hvad siger vi? Kan det noget? Ja, det kan det. Rykker det i røvhullet? Det gør det. Brødet, fænomenalt. Den her smager meget tomat, faktisk. Brødet det er måske lavet til perfektion. Det er det faktisk. Brødet, det er. Al dente, kan man sige det om det her? Ja, det er ikke noget, man siger om pasta. Nå, jo, det er rigtigt. Jeg tror, det er den sundeste butter chicken. Okay, det er også fordi, jeg lige har taget smøret op. Det var faktisk måske en dum en, fordi det smager sundt. Jeg prøver lige at smage på kyllingen her. Kan I se? Ej, det falder fra hinanden. Man kan faktisk bare mose det med garslen. Det er ligesom Gordon Ramsay, når han er på restauranten. Det er mig.
Jeg skulle sige tak i køkkenet. Ej, mamma, det lyder altså godt det her. Kom lige hurtigt med din forløbige vurdering. Altså, ud af i alt 6 stjerner, hvad ved delen vil du så give det her? Altså, er det en 5'er? Det kunne de faktisk godt få. Det kunne de godt. Men det er også lidt svært, fordi jeg elsker virkelig indisk mad. Den får i hvert fald 5, det vil jeg sige. Den får 5, super. Sætter på 4 end 6 på grund af prisen. Men okay, ja. Selvfølgelig, god mad er dyrt. Det er rigtigt. Nå, jamen, mamma, velve mamma. Ej, men nu laver jeg lige en lidt hurtigere testtest her. Det kan jeg ædermame godt love jer, for jeg gør lige sådan der. Så gør jeg lige hurtigt sådan der. Lille dris på. Jeg skal lige smage, hvordan det her det smager. Åh, det er varmt. Ah! Det er varmt, mamma. Det skulle det også meget gerne være. Du skal ikke se så mis for noget ude, når du spiser. Det er dyr mad. Det er fordi, jeg tror faktisk, den jeg fik i Dubai, mamma, den var bedre. Lad mig lige hurtigt prøve at smage brødet. Det er sjældent, jeg spiser sådan noget brød her, så det kender jeg ikke så meget til. Åh, hvor er det varmt. Ærligt, wow. Vi skulle bare kun have bestilt brød, mamma. Det smager så godt, det der. Ej, hvor smager det godt, det her brød her. Mm. Åh, jeg brænder min tunge hele tiden med dig. Prøv at se, vi har altså simpelthen det hele for os selv. Der er ikke et øje herinde. Det er fordi, det er alt for dyrt til bulgarerne. Det er ikke engang løgn, det her det er kun til de turister, men vi er sgu de eneste turister der. Altså, man ved det slemt, når selv vi synes, det er dyrt i Bulgarien. Ja, det er også sindssygt priser. Altså, vi kunne aldrig før finde på at spise på et sted her. Men mamma, nu vil vi lige hurtigt få spist her. Og skal vi altså ned og betale. Det bliver ikke sjovt. Lad os lige også se, om vi overhovedet godt kunne få spist op, fordi der æder med mig mad. Det skal vi. Ingen tvivl. Ærligt talt, så ved jeg ikke lige helt, hvad der gik galt, fordi jeg kommer da godt nok lige til at spise som et lille barn. Altså, jeg har svin, som jeg ved ikke hvad, så der er blevet brugt en masse servietter. Og nu er vi godt og grundigt med det, altså vi kommer ikke til at gå hjem, mamma. Nej, altså det er slemt det her. Der var virkelig meget mad. Vi kunne ikke spise alle risen. Nej, altså det her, det er fuldstændig sindssygt, mand. Ej, nu kan du slet ikke gå hjem. Fy for solen der. Der er 1,5 kilometer ved hjem, venner, og det lyder måske ikke af mig, men hernede 1,5 kilometer. Wow, det er mig på de der gamle brostensbelagte gader fra 2. verdenskrig, altså wow. Det vilde er jo, at 1,5 kilometer hernede i Bulgarien, det svarer til 1,500 meter hjemme i Danmark. Gør det? Wow. Ej vel? No. Jeg sidder lige ved siden af den der radiator, der er den der stinkende svarm. Den sidder helt og svitser i en højere læg. Vi skal ned og betale, nu skal vi bare ud igen. Ej, jeg er så mæt. Ja, men du har også lige spist 100 kalorier, så det var så dumt. Nå ja. Jamen, mamma, lad os komme afsted. Den bedste restaurant i Sofia 2017 er international mad, vel at mærke. Det hedder egentlig imponerende, men det smagte også dejligt. Man blev mæt, og man blev en del fattigere. 230 danske kroner, venner, for at blive med i dag. Ja, ja, det er da også en slags penge. Det er da fuldstændig vanvittigt, mamma. Og nu prøver jeg simpelthen stadig mig for meget, jeg har. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage min hættetrøje, fordi altså min skisæk, den sveder om nogen. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gang gør sådan med. Og du skal ikke lige derovre have en duo med, hva'? Nej, jeg kan ikke spise noget alligevel, og det kan jeg altid ikke. Altså, det bliver en anden dag, hvor vi får en dodo, fordi jeg er fuldstændig flækket. Jeg tror simpelthen også bare, at vi nu skal til slutten her, ja. Så tusind tak, fordi I gang gør sådan med, venner. Glem ikke lige at smide det der like og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. Det betyder sindssygt meget. Og så gå eventuelt ned i kommentarfeltet og skriv, hvilken slags restaurant skal vi besøge næste gang. Skal det være en thai restaurant, en burgerrestaurant, en døner, shawarma, kebab eller noget dansk mad? Ja. Italiensk. Pizza. Men i hvert fald, venner, vi ses bare i vores næste video med mamma, og jeg begynder stille og roligt at bevæge os tilbage til vores hotel. Og jeg er helt flækket. Møgne.